Hej, velkommen tilbage. I dag der er jeg ved at lave det, som jeg var i gang med sidste gang. Og springe det her pissegrimme ting ud i luften. Og så skal vi lige lave lidt for, at det derovre ikke springer i luften. Eva. Nej, det er lækker. Ej, det er lækker. Det er lækker. Der var det. Ja. Okay, vi sætter en 2 højere op. Det burde da være fint nok. Så er 5 blocks her. Det er 6 blocks. Ej, de lægger sgu da helt vildt, mand. Nej, det var til episode 2. Velkommen tilbage til episode 2 af det spil. Det har jeg vel sagt. Fuck det. Bum, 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 bum. Hvor godt jeg har den her. Ej, jeg skal ikke bruge den. Men ikke noget af det her, der sprang. Nå, jeg har visualisation, så jeg tror bare, jeg vil lave lidt. Ja, nå. Jeg skal ikke til timeklasse, der har jeg nemlig. Lad os sige hjem. For jeg nu lavet tunnelen. Til hjem. Tunnelen til hjem. Og timeklasse kan jeg lave bagefter. Men ja, jeg starter jo. Jeg lavede det, som jeg var i gang med sidste gang. Ja, og så har jeg ikke noget at lave, fordi I ikke har lavet en kommentar. Nej, det er ikke derfor. Jeg har ikke engang uploadet den endnu. Sådan der. Så er det nok til at køre. Og det skal ikke laves ud af, det skal laves af sten. Og jeg kan ikke lide sten, så jeg kan godt lide diamant. Ja, det var grimt. Ej, det var så også ikke kunne flyve. Men ja, så har jeg bare lavet det. Kom byggerne for tunnelen af. Det er de diamanter, det er det skal være. Hvad synes jeg? Skal det ikke være diamant blocks? Bare for at det er sjovt. Godt nemlig godt lide diamant. Split diamant blocks. Det er det bare diamant og. Og jeg ved ikke hvorfor jeg laver herinde i midten. Det er bare sådan noget. Sådan jeg er inde i midten.
Og jeg ved godt, hvordan man laver Diamonds Blocks. Jeg kommer lige tilbage, når jeg har lavet Diamond Blocks tunnel.